kæft, det bliver godt, det der, mand. Hvad man ikke kan bruge en babkast til. Åh, oh, for helvede. Åh! Oh. Det bliver godt, det der, så det ikke, hvad? Det er sgu godt. Det er gode, den her. Det er det gode sted, der. Skal nogen lige have bacon, nogen med? Jamen, jeg tror også lige, jeg fandt et godt sted her, tror jeg. Det er mine, der er rigtig. Det er fint. Nej, jeg går lige ind. Ja, det er sgu meget. Det smager det hele. Kæft for glasset, mand.